Hey, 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 og velkommen herinde på Ark Survival Evolved Scorched Earth serveren, hvor jeg har fået farvet mit tøj, som I kan se. Så nu ser jeg rigtig badass ud, som en fra nomaderne gerne skulle. Og hvis I lægger mærke til det, så har jeg også mistet de hvide maling i hovedet. Og det har jeg, fordi jeg er død. Jeg kom til at trykke på den forkerte knap derude og flyve, og så døde man. Og når man dør, så mister man krigsmaling. Men den skal vi nok få på plads på et andet tidspunkt. I dag har jeg store planer. Fordi hvis vi kigger hernede, kan I se det her røde skilt. Og der står en gul kasse nedenunder, og så står der noget med, at der er gaver. For The Slackers. Jay Serrano. Og Jay Serrano er en YouTuber, som også boldrer sig her på serveren. Jeg synes ikke helt, at han har fået den opmærksomhed, som han burde have. Han laver faktisk nogle ret fede videoer. Så jeg synes, når I har set den her video her, så tjek hans kanal ud. Der er selvfølgelig et link i beskrivelsen til den, og det kan godt anbefales. Men planen er, at ham og jeg, vi skal mødes op her, og så skal vi lave et eller andet sammen, og vi har ikke aftalt helt præcis, men jeg er selvfølgelig ude på at overtale ham til at blive allieret med os, så vi er flere i kampen mod gnomerne og ørkenens sønner. Så det håber jeg lidt, at jeg kan få på plads. Så jeg vil gøre klar til, at han kommer på besøg, og så ses vi lige om lidt. Der kommer J. Serrano. Halløj, Svig. Halløj, Serrano. Velkommen til nomadernes lille base her. Tusind tak. Ja, ja. Det er dig, der anfører for nomaderne, har jeg hørt. Det er mig, der er høvding for nomaderne, ja. Vi er jo gudernes udvalgte stamme, skal du være klar over. Ja, så det havde jeg hørt lidt om. Ja, så det kan ikke betale sig ikke at være gode venner med os. Det er også der, hvor jeg har været over at stille nogle gaver til jer, men Ja. Men vi har ikke kunne komme i dem. Nej, du har glemt at lægge du har glemt at lægge nøglen. Det er jo det. Ej, sådan er det jo. Er en fed drage, du har der, hva'? Den er mega, mega awesome. Men den har ikke fået noget navn endnu? Det har den ikke endnu. Jeg har ellers spurgt, om der var nogen, der gad at give den et navn, men så langt er vi ikke kommet endnu. Nej. Så indtil videre er den bare drage. Drage, du ser godt ud, som du står der. Så den er super, super god i hvert fald. Men altså nu, jeg har gået og kigget lidt på den her, ikke? Gule kiste her, og den er altså rimelig spændende. Jeg ved ikke, om jeg kan åbne den nu. Jo, nu kan jeg åbne den. Okay, wow. Nu. Øj, der er et fire, et æg. Der er et drageæg i. Wow. Ja. Og alle mulige sadler. Jeg bliver nok næsten nødt til at... Og en elektrisk stav. Jeg vidste jo ikke, hvor langt det var kommet, og alt muligt. Vindturbiner, hold da op, mand. Alt muligt spændende til jer. Ej, og en thorny dragons sadel. Hvad er en lymatria? Den har jeg faktisk... Er det de der... Det er de der sommerfugl-lignende ting. Nå, det er det der. Ja. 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 Og der... Ah, det er simpelthen en fantastisk gave, det der, Serrano. Er det noget, ja, det kan vi helt sikkert. Jeg skal bare lige tage... Det her æg her, det er mere sådan lidt nervøs for. Det skal i et køleskab allerhelst. Ja, ja. Hvis du ikke har et køleskab, så har jeg i hvert fald hjemme på basen, hvor jeg kan opbevare det, hvis det er. Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til at bede dig om at tage det hjem og opbevare det lidt for os, for jeg har ikke køleskab endnu. Det kan jeg sagtens. Jeg lader det lige ligge i. Krystal, det har jeg faktisk også rigtig meget af. Så. Okay. Så det, jamen som sagt, jeg vidste ikke, hvor langt de var nået, og jeg havde hørt, de var i krig med en masse stammer her på serveren her. Men jeg tænker... Nej, du skal gå derind. Det behøver jeg ikke. Ja, det er ikke. Mega varmt lige nu, kan jeg se. Det er derfor, jeg lige stiller mig ind. Men nomaderne, vi er ørkens herskere, så det betyder ikke noget for os, at det er varmt. Vi kan sagtens bevæge os rundt i det, men hvis du ikke kan det, så tager vi afsted, når det er. Men det kan være, at vi skulle flyve over til din base, så. Men det kan vi godt se, hvis vi ikke gylder. Ja, lige præcis. Ja. Så jeg skal lige have Pip Hans. Det er den fantastisk seje fugl, jeg flyver rundt på. Og så skal jeg lige læse noget af alt det her af, jeg har på mig, tror jeg, også. Yes. Jamen, jeg venter bare på dig herude. Ja, jeg skynder mig lige at smide noget af alt det her
noget af alt det her lækre gear. Og okay, kan jeg ind i det skab der. Ind i det andet. Hold da op. Fordi ellers så bliver det svært for mig at bevæge mig. Ja, jeg ved ikke, hvad pipens, hvad er det for en? Er det en Det er en mini fugl. Ja, det er en Arctavis. Ja, den havde vi med. Ja, okay. Havde jeg med. Jeg havde ikke det en, jeg har tæmmet her. Men jeg er klar nu. Yes, jeg ved ikke, om du kan se, hvor er han. Jo, jeg kan sagtens se det. Nå, prøv at være med at flyve så hurtigt, for den flyver rigtig, rigtig hurtigt, den her. Ja, det gør den godt nok. Jeg synes, min er hurtig, men... Ja, den her, den har 180 i movement speed. Det er sådan lidt voldsomt. Ja, jeg har faktisk 175 på den her, men du forsvandt fra mig der alligevel. Ja, så, jeg venter lige på det her. Ja. Så det er ikke fordi, at min Arctavis her er en langsom fugl. Ah, den følger da okay med alligevel. Så vi skal op mod den røde obelisk op. Ja. Ja, men du er med på, at gnomerne, de er nogle værre nogen. Anført af ham, kom Kim. De har lavet lidt ballade. Ja. Der er altid problemer med gnomerne. Altid. De har stjålet vores oliekilde. Nå, okay. Ja, det skal du ikke finde i hvert fald. Nej. Hold da op. Se, det er min lille hyggelige base her. Nu fik jeg landet midt i det hele. Den ser godt nok fin ud. Den ligger da meget godt her, hva'? Den ligger sådan okay. Det var ikke lige det mest optimale sted, men... Nej, har du vand her? Jeg har brugt på det bedste ud af det i hvert fald. Er der så vand her? Så har jeg sådan et arbejdsområde herinde. Ja. Ja. Den ser... Det er ikke helt tosset. Ikke så stor som den base, vi er gået i gang med at bygge os i nomaderne. Jeg har jo fået forstærkninger til udefra. Okay. Så jeg er ikke længere alene. Vi er en mægtig stamme. Så bliver der bygget nyt, eller hvad? Der bliver bygget det mest fantastiske bygning og forsvarsværk overhovedet nogen steder. Ever. Det var super sejt. Ja. Så ja. Jeg vil anbefale, at du tager imod det tilbud, jeg har om, at vi indgår i en alliance. Det vil jeg rigtig gerne. Det vil jeg rigtig gerne. Det var godt. Nu har jeg hørt, I, som du selv siger, ørkens hersker. Vi er simpelthen... Så tør jeg simpelthen ikke at lade være. Vi er simpelthen i gang med at bygge i gudernes dal, og vi har gudernes tempel i vores område, så vi har direkte kontakt til arkguderne. Det lyder spændende. Ja, så de er med os på vores side i vores kamp mod de andre. Cool. Ja. Jamen, så har de jo ingen chance. Nej. Nej. Det kan vi sgu godt. Jamen, det vil jeg gerne tage. Det var dejligt. Det var godt. Så er vi flere i kampen. Og så de er her flere. Og de her ørkenens sønner der, de er altså lidt nogle tvetungede nogle kale. De lader som om, de er venner. Ja, det var faktisk ham, der havde hjulpet mig med at få dragen, men, Men ham har jo heller ikke været så heldig med. Ja, han har jo lavet hærværk på min base. Var det dig, der havde den der lyserøde port på et tidspunkt? Det er rigtigt. Han havde malet lyserød, men jeg måtte jo tvinge ham til at komme over med vand og sæbe og skure det hele ned igen. Ja, det manglede også bare. Ja, han blev vasket indvendigt også, fordi han blev ved med at spise sæben, så det var også succes. Ja, det var en vildt god straf, synes jeg. Ja, det er meget passende, tænker jeg. Så men er der noget, I mangler i nomaderne? Hvad dyr eller ting, eller noget, som jeg kan hjælpe med? Så vi skal, vi kunne godt tænke os, vi skal jo kruste op, så vi skal have os nogle thorny dragons, blandt andet. Jeg skal også have mantis og drager, selvfølgelig. Ja. Men der har jeg dragerne, der har jeg indgået en aftale med de der forræderiske ørkenes sønner. Så det regner jeg med, at han får lov til at hjælpe med. Udover... Altså, han er jo sådan set dragmesteren her på serveren, så... Ja, det er bare noget, det må man give ham. Indtil videre i hvert fald. Ja, det er da vist kun noget, han selv bilder sig ind, tror jeg. Ja. Men han har mange drager, men det hjælper ham ikke noget. Ej, så det kunne være, sådan en her skal jeg også tæmme, men de er ikke så nemme at tæmme, har jeg. De er faktisk okay nemme at tæmme. Rødden kød, og så er de passivt tæmme. Ja, men de, nu holdt det op med at være varm. Men der er noget med, at de hurtigt tager aggro. Altså, jeg har ikke haft problemer med dem. Jeg har til gengæld haft problemer med Thorny Dragons rigtig, rigtig meget. Men, men vi kan sagtens få sådan en gribermand sætter her også. Ja, men vi skal ikke sige, at vi ser, hvad vi falder over, når det er, og så tager vi og tæmmer det. Det synes jeg. Men, men jeg tror simpelthen, at vi kaster os på vores flyvende dyr, og så tager vi ud, og så vender vi tilbage, når vi har fundet et eller andet, vi kan tæmme, ikke? Det lyder som en god plan. Yes. Og vi er tilbage. Vi har været i megakamp, og du har så nogle af de der myg ved dig.
Vi har fundet os en grip. Level 72. Mm. Og den skal pæ... eller jeg har ikke tid. Jeg har ikke tid. Jeg er efter min... Du er efter den. Jeg er efter den. Jeg spørger den anden, der kommer derop. Ja, ja. Tror muligvis, den er på mig. Ja. Eller på en fugl. Ja. Hvad laver den? Nej, nu er den på mig. Nej. Ah, nu er den her på mig. Ah, de er simpelthen... Vi har kæmpet rimelig meget med de her gribe her. Kom her. Grib. Og røg en her. Nu kom den på mig, og så kan man godt droppe det. Jamen, jeg skal flyve længere hen og kigge så. Der må være flere af dem, eller der skal være flere af dem. Det var ellers, der skulle bare have haft et stykke kød mere, tror jeg, så havde den været der. Ja, det skal ikke særlig meget. Det er det, der er skide godt. Jeg skal lige se en gang. Ej, den bliver ved med at være efter mig, den der. Ja, den følger efter dig nu. Så kan du være, vi har været heldige at finde dem i højt level indtil videre. Ja, det må man sige. Det må man sige. Flere hernede, ikke? De prøver at se, hvad level de er, dem hernede. Ja. Der er en 72 mere hernede. Okay. Og en 28, der sidder ned. Skal jeg prøve at tage den her 28 hernede? Jeg prøver lige en gang. Jeg prøver lige en gang at se, om... Ja, det der, det er 72'eren. Den, der står her på jorden? Ja. Ja. Så prøver jeg med den du her 28. Du kan prøve 28'eren. Hvis jeg kan finde den igen. Den er her. Stille over. Ej, nu flyver den, mand. Land nu. Vi skal jo ikke flyve rundt. Det er altså heller ikke nemt, når de letter, mens vi er ved at tæmme dem, mand. Gik den på din fugle, Svig? Ja. Og nu kommer den anden også. Okay. Og myre, og jeg ved ikke hvad. Ja, okay, vi skal væk. Alt mit tøj blev lige crash smadret der. Ja, lad os komme. Hold da op. Total fiasko. Jeg mega tror, fiasko. Og jeg er meget, meget tæt på at dø, kan jeg se. Har du mad med hånd? Ja, ja. Jeg har lidt mad. Men jeg tror, vi flyver væk, og så vender vi tilbage, når vi har fikset det her. Så vi ses om lidt. Jeg er på vej hjem, og det er virkelig, virkelig dramatisk det her, fordi mit gear er ødelagt, så... Varmen påvirker mig lige pludselig, og jeg har næsten ikke noget liv tilbage, kan I godt se. Men hvis jeg er heldig, så kan jeg lige akkurat nå tilbage til basen. Så skal jeg bare ikke fjove for meget rundt. Den er der. Basen er der. Det bliver meget, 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 meget tæt på. Det kan være, at jeg dør lige uden foran basen. Sådan der. Jeg har selvfølgelig fået vildt på vej hjem til din base, ikke? Ja. Men jeg er inde i min base. Ja, jeg prøver at finde det. Jeg kan orientere mig her. Nåede du det? Mega heldigt. Ja, jeg er i hvert fald... Ja, jeg er kommet ind i basen og ved at regenerere lidt liv. Og jeg tror lige, at jeg bliver stående her, indtil jeg har fået en lille smule liv tilbage. Så puha, det blev lidt dramatisk det her. Men vi vender tilbage, når jeg har fået liv, og vi har fået repareret tøjet. Så vi ses om lidt. Ja, vi er tilbage igen, og vi har lige opgivet det der gribe, det er fordi, at jeg fandt faktisk noget andet. Nu skal jeg bare lige se. Serrano, han havde nogle boliger med, for jeg havde faktisk ikke boliger med. Jeg så lige sådan en lyserød møltæk der. Der er en herovre til højre, var det den? Den er lige så lyserød. Ja, den kommer der, den er der. Ja, ja, yes. Den er der. Så vi prøver at tage den. Jeg skal jo bare have første skud på den, tror jeg. Ja, du skal bole af den først, så skal jeg se, om jeg kan. Ja, bole af den først, og så skal jeg nok skyde første pil på den. Vi skal lige hantere landet. Ja. Ellers så fungerer det ikke. Okay, hvor blev den nu af? Den flyver rundt hernede ved vandet. Jeg tror ikke, at den ved, hvor den vil lande henne. Nej, den er der. Den vil sikkert lande et dumt sted. Ja, højst sandsynligt. Ja, lige nu flyver den bare rundt ind over vandet. Jeg tror lige, jeg sætter min fugl på neutral. Sådan der. Hvad lige skulle gøre det også? Kan jeg det herfra, mon? Ah, du er nok lidt for langt væk. I hvert fald flyttet neutral, så må vi se, om den er død, når jeg skal tilbage igen. Jeg håber ikke. Åh, oh, det var den forkerte mad at spise der. Land nu, fuglen. Ja, de er altid... Tror den er gået i stykker, Svig? Tror du, den er gået i stykker? Nej, den kom op nu. Jeg skræmte den ikke. Nej. Den kom ikke op. Det var bare rent facade. Princippet, så kan man jo godt
kan man jo godt skyde på dem, når de er i luften, men de flyver bare på og til. Ja, de flyver mega langt væk, så. Ja. Så skal vi i hvert fald jagte den. Men jeg aner ikke, om den så ja, kommer til at hænge et eller andet dumt sted. Så nu lander den derovre. Nej, det typisk. Gjorde den ikke. Den lander ikke. Over på den side. Nej, den er oppe i luften. Åh, den flyver stadig rundt. Nej, jeg tager lige og hopper på pipans. Ja, så tænker vi måske, skal jagte den lidt rundt. Så jeg er klar. Oh. Det er jo ikke en, der angriber, når det er. Ah, nej, de spytter bare det der, ja, som man grøn. Bliver langsom, eller hvad der. Kan du ikke bare lande, lille ven? Dernede. Så lander vi bare her. Og så skal jeg bare lige have det rigtige våben fra. Yes. Hvorfor har jeg ikke... Jeg kan også unclaim den, hvis der er, kan man sige, claim. Nå ja. Sådan, så kan vi godt skyde. Ja. Vi skal bare passe på, at vi ikke kommer til at give for meget skade. Ja. Hvad level var den? Det har jeg slet ikke styr på. 32. Vent lidt. Vi skal nok ikke komme til at slå den ihjel. Den er nede. Yes. Ja, kanon. Sådan det er. Og den skal jeg... bare have bær, skal den ikke det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke så mange bær. Vi prøver lige. Jeg har nok gjort ikke i hvert fald, men det tror jeg ikke, det bliver voldsomt nødvendigt. Ej, den er smidt. Ikke så højt i level. Lad os se. Jeg har smidt alt på, hvad jeg havde. Så. Jeg tager lige og giver den noget kød også, men jeg tror, du har ret i, at det er nok bærene, den vil have. Jeg mener, det er bær, den spiser i hvert fald. Ej, ja, og det var sådan en, du havde sadet med til jo. Det var det nemlig. Ja, så kan jeg prøve at flyve på sådan en der. Det kan fedt, du. Fedt. Og så kan det, vi godt... Det er ikke sådan sindssygt hurtigt, men den er meget hyggelig at flyve rundt på, og så er den der jo flot, jo. Ja, det må man sige. Det var godt nok... Vil du ikke have dine boliger tilbage igen? Jo, hvis du ikke skal bruge dem, så kan jeg bygge nogle nye. Sådan der. Den røg dernede. De ryger altså mega langt væk, dem her. Ja. Bombart. Nå, men det var... Nu fik vi noget ned i hvert fald. Nu fik vi tæmmet noget. Eller, ja. Vi har ikke fået tæmmet det endnu, men vi har noget nede. Og den er godt nok flot med de der lyserøde lille vinger der. Ja, den er mega flot. Der var faktisk en blå en op på ja. Klipperne heroppe også. Så, ja, men jeg så den også godt. Du er ja. Velkommen til at gå og give den et skud, ja, hvis det er. Jeg lige prøve at se, hvad level den, hvad level den er. Min så, blev et af arken. Det var lidt skidt. Ja. Fordi så jeg tror godt, jeg kan passe på den her. Det kan være, jeg lige skal se, om jeg kan finde nogle bær. Nogle flere bær. Ja. Nu kan jeg ikke lige finde den der, så det kan være, den er flot igen, den. Ja. Jeg har det med at flagre lidt rundt, det der. Dude. Det er også meget heldigt, at der ikke er rock elementals her, ikke? Ja, det er lidt heldigt, men de plejer ikke at være så langt nede mod vandet. Ej, har du ikke haft mange op i nærheden af din bagestop? Jo, der er faktisk en hel del op i nærheden af... Jeg har en oliebrønd op bagved i hvert fald, og der har jeg i hvert fald stødt på Rocky Levens. Ja. Men det har du også. Jeg har også hygget mig lidt med dem. Ja. Hvis man kan sige det sådan. Gæster. Ja, den ser ud med sulten. Åh, den er godt nok lang tid om at spise, kan jeg se, eller blive sulten. Ja, det tager lidt tid. Ja. Det tager lidt tid. Det tid er en pæn og underdrivelse. Jeg tror vi siger, at vi vender tilbage, når vi nærmer os et eller andet, der er tændt her, fordi det kommer til at tage et øjeblik. Det tager lidt, ja. Og vi er tilbage igen, og det her møl, eller hvad den skal forestille at være, den er godt nok, det har godt nok taget lang tid. Den er ikke hardcore tæmme, hvert fald. I kan se, at der står, at den bliver tæmmet J. Serrano, så selvom det var mig, der skød først på den, så er den øjensynligt registreret ham, som er den, der tæmmer. Jeg er overbevist om, at dit skud var det første, der gik ind i hvert fald. Jamen, det var det helt sikkert også. Men spørgsmålet er, om du fik lagt noget på den før mig. Men det, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved det ikke. Det er også ligegyldigt, fordi den bliver unclaimeren, og så får vi den med hjem. Og den glæder jeg mig rigtig meget til at prøve, for jeg har aldrig fløjet på sådan en der. Men det er... Du er da mega heldig, fordi du har fået sådan en fin en. Den er den er virkelig flot. Det var derfor, jeg tænkte, i stedet for at forsøge med mere grip og næsten død svik, så tager vi noget, der ikke slår igen i det her afsnit. Og jeg skal jo have tæmmet, alle dyr herinde, så det gør ikke... Hvilken rækkefølge, det er egentlig lidt lige meget. Så må vi ud og have gribe til dig på et andet tidspunkt, det er helt sikkert. Det gør vi bare. Det er slet ikke noget problem. Det skal du have. Ja, jeg skal have en her at gribe.
Yes. Så vi har noget at forsvare os med. Næste gang, spiser den her, så skulle den meget gerne være der. Så er den der. Og se, hvor fin den er. Ja, den er rigtig flot, nemlig. Den er vildt fed. Er du klar til at få din... vil du hjem og hente din sadel? Eller vil nej, du, jeg tror bare, vi flyver. Der er jo ikke ret langt. Vi er meget tæt på basen, så hvis du unclaimer den, så... Så unclaimer jeg den her. Så claimer jeg den. Yes. Så flyver vi... Sådan der. Sådan der. Nej. Lad os lige se, hvad har den af stats? Ja, det ved jeg faktisk ikke. 561 i liv og 173 i melee damage, men og 100 i hastighed. Hvad med vægten? Vægten, den er 189. Det er ikke voldsomt. Nej, det var ikke sådan vildt vildt. Nej. Men jeg får den til at følge efter, og så tror jeg, vi flyver tilbage. Jamen, og sådan. Skal de se, om den er med? Jo, den er med. Ja. Ej, den er mega flot. Den er nemlig virkelig, virkelig flot. Skal vi altså lige bare... Det er jo lige herovre. Det er lige herovre, jeg bor. Jeg er faktisk lidt misundelig på den der, synes jeg. Ej, den er flot. Ja. Ja, det var også det, jeg fangede lige. Det der fantastiske farve. Det så vildt godt ud, når man var oppe i luften. Det er sådan et pyntemølle, ikke? Jo. Jeg tror ikke, det bliver en... jeg tror ikke, det bliver en, jeg kommer til at bruge voldsomt meget, vil jeg sige. Men nu må vi lige se. Vi har ikke prøvet at flyve på den, men man må ikke være så langsom, så... Det er ikke verdens hurtigste dyr, men den er faktisk... ja, den er bare sjov at flyve rundt på. Det er sådan lidt... Det er bare et pyntemølle, ikke? Jo. Altså, den er fin i hvert fald. Se, der er jo ikke så langt hen til basen her. Jeg tror endda, vi fløj en lille omvej, gør vi ikke det? Nej, ikke noget... Ej, ikke ret meget i hvert fald. En lille sving for meget. Det er fint, ikke? Ja. Mega fint. Jamen, jeg glæder mig også til at se, at du snakkede noget om, at vi skulle bygge på et andet tidspunkt også. Det glæder mig til at se. Ja. Så må I sige til, hvis I skal bruge hjælp. Ja, men det skal vi nok. Og det er pænt, at der har tilbudt. Det er sjovest at lave noget sammen med gode venner. Det er jo det. Jeg skal lige se, hvor lagde jeg den der sadlen der. Det var ikke der, det var der så. Der. Det er endda en grøn sadel. Ja, det var det nemlig. Mm. Det var ikke bare en standard. Nej. Det var jo til nomaderne jo. Ja. Jeg vil sige, at det er ikke fordi... jeg skal lige se engang. Jeg skal lige fange der. Jeg skal lige have fat i det rigtigt. Sådan der. Nå, står midt inde det hele. Ja. Nu ser om den kan bære dig overhovedet. Det kan den da godt. Ja, jo, det kan den godt. Den kan bare... Sådan der. Uæh! Hvor er du fint, jeg tror også, den røde farve, den er sådan. Ej, det går bare dejligt langsomt, det her. Ja, ikke? Det er sådan en søndagsmølle. Åh, ja. Det er til søndagsturen. Den er mega fed, det er den. Så den kan lige få lov til at lande hernede ved madkassen her. Sådan yes. Der. Kan I sige hej alle sammen til vores nye ven, som jeg ikke rigtig ved, hvad skal hedde. Så det må jeg, der kigger med, det må I gerne lige hjælpe mig med at finde ud af, hvad skal jeg kalde det her fantastiske dyr for, som jo er vildt flot. Og det er en han. Så... Ja, det var det. Jo, det er en han. Så det kunne selvfølgelig... Ja, jeg vil lige se, om der kommer nogle gode forslag. Ellers så har jeg selv lige fået en idé også, hvis det er. Men tusind tak for selskabet. Det var, jamen, det var så lidt svigt. Totalt fedt. Så... det var den forkerte. Det var den der, jeg ville have. Ja. Jeg er sikker på, at vi skal ud på eventyr igen på et tidspunkt, Cyrano. Det håber jeg. Så, det var hyggeligt. Det var det i hvert fald. Men jeg så tror, vil jeg smutte hjem imod min base igen. Ja, ja, men, men vi ses. Det gør vi. Hej, hej. Hej. Venner, det var et fantastisk eventyr, jeg var ude på sammen med ham, Cyrano-fyren der, som heldigvis gerne vil være allieret med os i vores kamp mod de andre stammer. Og selvom det nok ikke er det mest frygtindgydende dyr, vi fik tæmmet, så fik vi tæmmet et nyt dyr, som jeg ikke har tæmmet før. Og det er altid sjovt. Gribende, at de var svære. Og nu bliver det dårligt vejr, kan I se det? Åh. Gribende. Ej, hvor ser det godt ud, det der. I baggrunden. Gribende må jeg tage på et andet tidspunkt, og Thorny Dragons, det blev det heller ikke til i dag, men det skal nok komme, så tusind tak, fordi du så med. Husk, tryk på like-knappen, hvis du gerne vil se mere Ark Survival Evolved Scorched Earth herinde fra YouTube-serveren, og så må du ellers bare have en sindssygt fed dag. Vi ses. Hey, hey!